Ingen i verden er som du, Jesus. Ingen. Det er ikke alle, der ved så meget om kristendom, når det kommer til stykket. Der er mange, der har nogle fordomme om folk, der er sådan, vil sige, det rigtige kristne, som man kan kalde det på en måde. Men de egentlig ikke rigtig ved, hvad det betyder at være kristen. Altså, der er jo dem, der kalder sig hverdagskristne. Dem, som bliver døbt og bliver konfirmeret og gift osv. Og så er der sådan nogle som os, som... Sådan rigtig kristne. Det føles så dømmende at sige, at nogen er mindre kristne, fordi de ikke sådan går til ting. Men det er sådan på en måde, at man går lidt mere op i sin tro. Så det er noget, man rent faktisk tager ind til sig og lader ændre en på en eller anden måde. Det er en del af en identitet. Altså, det er jo et specielt fællesskab, vi har, fordi vi bliver både samlet af, at vi er gode venner, de fleste af os, men samtidig så er vi alle sammen kristne, så vi har et eller andet dybere, vi ligesom kan trække på. Ja, det er ligesom fællesskaber, der trækker en ind, og så resten af det med Bibelen, det bliver lige puttet ovenpå os. Altså, man kan sagtens være kristen uden at komme i kirke hver søndag. Altså, jeg kommer slet ikke i kirke hver søndag. Jeg prøver. Hvordan kan det være, at du kommer i kirke hver søndag? Jeg er ikke så tit hjemme om søndagen, for eksempel. Der er også nogle gange, hvis jeg har været til sådan en fest eller et eller andet dagen før, så er det måske lidt svært at komme op til. Der står jo ikke direkte i Bibelen, at du må ikke drikke. Der står, at han fraråder en mand på et tidspunkt i Bibelen at drikke, fordi at han ved, Gud ved, at han ikke kan styre det. Det vi tror på, at der er en eller anden deroppe, som har styr på det, og han har givet os nogle råd til at sige, okay, jeg har styr på, hvad jeg snakker om, og det her det er den bedste måde, I som kan leve på. Det er ikke bare, fordi han vil være nederen ved os, at han siger, at I må ikke det der. Spørgsmål. Det er lidt personligt. Sex før ægteskabet? Nej. Jeg synes ikke, der skal være noget sex før ægteskabet, men det er også igen det der med, at vi tror ligesom på, at der er det Big G deroppe. Han har ligesom skabt hele universet, så han har måske sådan ret meget styr på, hvordan man skal leve i forhold til os, der bare går hernede på jorden. Ikke for at sige, at man ikke også kan opleve noget specielt, hvis man har haft sex før ægteskabet, og så bliver gift. Men jeg tror, der er et eller andet helt specielt ved at gemme det mest intime til den person, man skal være sammen med for altid. Ingen i verden er som du, Jesus. Ingen. Og der er så mange kræfter, som vil have os væk fra dig. Den eneste, som kan give evig liv. Vil du hjælpe os til at blive hos dig? Og jeg beder dig også, Jesus, på hver eneste en, som ikke har opdaget dig, set dig, hvilken kærlighed du har til os mennesker. Vil du hjælpe os til at forstå det, vi skal høre om i aften. Amen. Kan en af jer lige sige til kameraet, hvad det er, vi skal nu? Vi skal væk spasseren. Så står vi op! Sådan, Engel, så skal vi op. Og kameramanden er på. Så er det altså nu. Skal du med på Gåsholm, Daniel? Det der sker, det er, at Daniel han ikke kommer op endnu, og klokken er 3 minutter i 8. Og hvis Daniel kommer ikke for sent, så er han ikke velkommen undervisning. Det vil sige, at ham vi skulle følge, ham kan vi så ikke følge. Men Ulla er nede for at vække ham nu. Nu står vi ude foran der, hvor vi skal lave bødning, og det er det garn, man laver, når man skal ud og fiske. Men vi har det problem, at ham vi skal følge, han er kommet for sent, og det måtte han ikke så gerne. Så nu står vi lige udenfor og venter, fordi han lige snakker med en, der ved en masse om at komme for sent. Ja, det er en uheldig mand, I har valgt. Nå. Så vi er nødt til at lige løse den her situation. Det er slet ikke, han skal ind i undervisning. Jeg skal lige op på kontoret først. Ja. Okay. Så jeg tænker, at det er den, jeg lige skal følge. Hør Kim Ole, og så følg mig op.
Jeg er født og opvokset i en fiskefamilie. Min oldefar var fisker, min farfar var fisker, og min far var fisker. Jeg har ikke altid. Jeg er jo 26, jeg har lavet lidt andet, altså før. Jeg er uddannet sælger, kommer herfra, så det er lidt noget andet end fiskeri, kan man sige. Så alle i din familie fisker? Ja, alle mænd, ja. Det er jo bare mig og min bror, han står derovre. Vi er de eneste, der er herfra. Så der er faktisk mange, der kommer udefra, som gerne vil være fisker. Det er mest på grund af det her fiskeri, jeg kom tilbage. Det er ikke så meget for, at jeg gerne vil have hjem og bo igen. Det kan man sige, når jeg er færdig med den her uddannelse på et eller andet tidspunkt, så jeg tror også, jeg smutter igen. Fordi det er jo faktisk lige meget, hvor du bor henne. Om det er her, eller du bor i Aarhus for eksempel. Bare du kommer hen til sejltid. Der er ingenting for unge mennesker herude overhovedet. Det er sgu bare, så bliver man bare ender man skulle bare med at blive sådan en bums, der sidder et eller andet sted, hvis man ikke får lov til at komme ud og opleve lidt andet end den her by her. Det er sådan en spøgelsesby, der sker jo ingenting. Hvad laver man, når man ikke fisker? Herude? Der er ikke så meget at lave, kan man sige. Jamen, så tager vi på kronen, eller så... Det er faktisk det eneste, der så lige er at give sig til. Altså, der er ikke så meget andet. Det skal også sjovt nok, det er ikke det. Det er bare for lidt. Altså, hvis vi har lyst til at gå i byen på en onsdag, så gør vi det, fordi vi er fri om dagen efter. Og igen, så det er sådan set det ender med for sådan nogen som os, der bor herude. Men det fede ved igen, det er så, at hvis det er, så skal vi bare tage en weekend til Aarhus også, eller en par dage til Aarhus også. Og så gik jeg i skole indtil 5. klasse, så blev jeg smidt ud af den første skole. Der tog jeg ud og sejlede med min far i mine ferier og alle sådan nogle ting. Så til sidst så kom jeg på specialskole for folk, der både har indlæringsvanskeligheder og folk, der ikke kan sidde stille, og så folk, der har meget, meget stor damp. Jeg kunne så bare ikke sidde stille. Jeg har intet af det andet overhovedet. Jeg er blevet udredet rigtig mange gange for damp. Jeg er kæmpe stort temperament dengang. Det har jeg jo stadigvæk den der dag, men nu har jeg så lært at kontrollere det. Fordi hvis jeg først tændte af, så tændte jeg også af. Altså i 3. klasse, der bankede jeg min sidekammerat med en stol, fordi han sagde jo grim. Og så i 7. klasse, der droppede jeg så ud af skolen. Simpelthen fordi jeg ikke gad. Jeg gad ikke skolen. Jeg kom aldrig overhovedet. Jeg sov altid over mig, ellers så gad jeg ikke, for det stjernede jeg fuldstændig af om morgenen og sådan noget ting. Så fiskede jeg fra da jeg var 7 indtil jeg var 16 med min far. Og så tog jeg så det sikkerhedskursus, der er hernede. Så inden jeg bliver 24, så må jeg sejle med de største både, der er i verden. Vel og mærket, hvis jeg består. Fiskeriet, det har været i min generation i over 100 år nu. Jeg er den 10. tronarving til fisker. Og mig og min storebror, vi er fisker. Så vi var nummer 10. Og når jeg engang får børn, og en søn og forskellige ting, så kunne jeg også rigtig godt tænke mig, at han så også på fisk. Og når jeg så har taget skipper af 3. grad, så skal jeg overtage min fars båd. Og så kører generationen videre. Så når jeg får en søn, så kunne jeg rigtig godt tænke mig, at han så vil overtage båden fra mig. Det er jo selvfølgelig ikke et krav, men jeg ville blive udenover lykkelig, hvis han nu godt kunne blive fisker. Fordi det er min farfar, han døde på en meget, meget speciel måde. Så dengang han døde, så blev han så brændt, så sejlede vi ud i det, vi kalder Nordsøen. Og så strøg vi hans aske ud over der, hvor han fiskede allerførste gang med hans far. Og det er så det samme, der skal ske med min far, når han engang dør. Og det er også det samme, der skal ske med mig, når jeg engang dør. Altså nu er jeg jo ikke den, der går i byen, fordi jeg vil gerne tage det her skoleforløb seriøst, fordi jeg skulle helst ikke blive smidt ud. Men for eksempel den anden dag, der var ude og spille fodbold, det var sgu hyggeligt. Det er både andenårselever og førsteårselever. Men ja, der er jo en del bajer ind over det, altså. Det er der. Alle de har deres egen måde at være på. Og folk accepterer hinanden, altså. Og hvis ikke, så tager man hurtigt skænderi, og så er det der, så overstået. Folk, det er sgu sig selv herude. Der er ikke så meget brok med det.
Jeg har både kæreste og det hele derhjemme, men det trækker mig sgu ikke tilbage, altså. Kom nu, kom op i båden, kom nu! Kom nu, for folkets liv! Kom nu! Vi skal væk herfra! Findes i Danmark, tror jeg. Og vi er på vej til Thisted nu, for at snakke med Thy Music Collective og Urt. Det bliver mega fedt, og vi har lige snakket med skipperen herinde. Alt for sådan liv. Og han kan lidt sådan en livsstil at bo herude. Det var også det, alle de unge fiskere sagde. Man fornemmer sådan, at folk de bor herude, bliver ved med at bo herude hele deres liv. Det er mega fedt at være herude, synes jeg. Fedt. Jeg ved ikke, hvad vi bruger til det. Well, these days I'm like a maze where you can't get in. Vi er nu på vej ned for at snakke med Ronny, som er med i Thy Music Collective og Urt, som er to fællesskaber herude vestpå i Thy. Thy Music Collective, det er et musikkollektiv, hvor man dyrker musikken i fællesskab, en masse bands, der er gået sammen for at skabe mega fed musikkultur herude. Og Urt, det er ungdomsrådet Thy. I'm getting out, and if that day ever comes. Men man får en eller anden identitet af at være Thybo, og at selvfølgelig der er nærmest kulturel forskel på, om du er fra Koldby, Thisted eller Vorupør, men vi er jo alle sammen Thyboer på den måde, så man respekterer hinanden og kan reflektere over, at vi alle sammen er fra det samme sted og har nogle af de samme værdier og sådan nogle ting. Det er klart, at der er nogen, der fisker, og nogen, der er indremissionske, og nogen, der spiller meget musik, og nogen, der går meget op i teater og drama og sådan nogle ting. Men man har alle sammen den der fælles følelse af, at vi er Thyboer. Og der har altid været en fælles følelse af at være Thybo. Hvad så, drenge? Vi er på vej hen. Vi skal bare på Donald lige en bajer. Ja. Det var det. Det gør man altid, så hænger man ud på McDonald's. Ja, kun torsdag 52 gange om året. Så vi får øl på McDonald's? Ja, udenfor. Ryger en smøg. Vi går i 9. På Østerskole. Ja, så arbejder vi i vores fritid og hænger ud. Fedt. Det er godt nok. Så ned på en piber eller cigaretter. Ja, lige nok. Det skal en lille fredag jo, det skal fejres. Det er kun i Thisted, og der kommer 3 9-klasse-drenge, hvor 2 af dem har kædeldragter på, sådan torsdag aften. Skal lige ned til McDonald's og have en øl og en cigaret, og så skal de hjem igen. Nu skal de lige ud og køre scooter. Og det viser også, at Thisted, det er flere ting end Thy Music Collective og ungdomsrådet Thy. Der er også scooter involveret i den sag. Og kædeldragter, selvom man går i 9. klasse. Det er nu. Are you hypnotizing me? Are you? Goddag, Badermæs. Du kan det der filmhold der, de står gerne med kluder lidt med. Nu kommer biker. Vi går lige og sige hej til biker. Nu bliver jeg vild. Fedt! Hej! Du er klar? Ja da, vi er altid klar. Klar. Jeg kan alle sammen glæde os hele dagen til nok at komme op og fyre den lidt af. Fedt! Ja, så... Og hvad med politi? Er det sådan noget, man... Det er vi sgu ligeglade med. Hvis de kommer, så står vi bare og snakker, så venter vi på, at de kører. Så ja, det tager vi ikke så tungt. Nej. Fedt. Men kommer de i aften, tror du? Det ved jeg ikke. Nej. Det plejer de at komme. Det ser vi ikke. Det håber vi ikke. Men det tager vi, som det kommer. Der er ægte race i aften, og det er stjernefedt. Kan I ikke fortælle noget om, hvad planen er med sådan noget gaderæs, hvad vi skal? Planen? Jamen...
Kører noget ræs. Jeg ved ikke, hvad planen den er for sådan noget. Altså, hygge sig. Det er ikke sådan, I har sådan noget, først så brænder vi dæk, og så... Nej, det er spontant det hele. Og folk vil lægge grad i alle svage. Ja. Altså nu kommer der nogle af mine kammerater i firehjulstrækker, og de kan sgu finde på alt muligt. Jeg ved sgu ikke, men det er en blanding af det hele jo, det er jo, altså, det kommer an på, om folk de har en sæt dæk med, og de vil have brændt af, eller om de ikke er led ved deres dæk. Altså det er der nogen, der er. Der er nogen, der ikke er så... Altså der er jo nogen, der er nogen, der er strenge med deres biler, og der er nogen, der ikke kan lide at give deres biler tæsk, jo. Ja. Så det, jeg er sgu lidt ligeglad. Min den får bare. Så laver jeg det, hvis det går i stykker. Ja, men når det der går i stykker, så kan det jo ikke køre mere. Nu skal vi på striben og køre gaderæs. Endelig. Ebbe! Vi skal på striben og køre gaderæs. Vi skal på striben og køre gaderæs nu. Yeah, let's go. Nu bliver der endelig stille, og vi kan lige få en kop mærke sige. Prøv at se her, hvor smukt vores bil den står. Helt alene. Det er kanon det her. Jeg ved ikke helt, hvad det er, vi skal nu. Vi skal op og striben. Og prøv, nu er de fucking væk. De er fucking væk, Ebbe. Du kører fra os nu. Vi er blevet overhældet af 3 biler, så vi tror, det er den rigtige vej, vi skal. Vi er kommet. Der er jo blå lys i bilen. Ned på striben. Så, nu er nede på striben. Man kan se lygterne på dem der. Så er vi simpelthen kommet på striben. Are you hypnotizing me? Fuck, det her det er fest i forhold til Aalborg, mand. Er det det? Ja. Er det andet fællesskab i Aalborg eller hvad? Ej, det er bare vildere. Der er mange flere biler der. Hele parkeringspladsen er Bilka. Den er proppet med biler. Ja. Hver fredag eller hvad? Ja, næsten hver fredag. Hvad med, er der mange kærester med normalt? Nej, det tror jeg ikke, der er. Det ved du ikke. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, de kigger på mig, som om jeg er en totalt komplet idiot, men... Jamen, der er ikke ret mange, der er deres kærester med. Nej. Det var bare i går, da vi var nede... I går dernede på havnen, der var der mange, der havde nogen inde bagved. Ja, det er mange af veninder, de tager med. Ja. Der er ingen piger, der kører? Det er meget sjældent, altså. Det er en drengesport. Ja. Er der aldrig nogen piger, der kører? Jeg har gjort, men jeg har fået sådan en konebil, der ikke kan noget. Nå. Ja, kom nu for helvede! Så du sætter bare i gang? Så for satan. Er det sådan drengene mødes også? Altså det er drengeting, og pigerne mødes, og så er det sådan piger, der står sammen? Ja, alle sammen sammen? Ja. Så står vi nede på parkeringshuset og snakker og biler. Ja. Kører race. Kigger på biler, snakker biler. Ja. Er I med i bilsnakken? Ja da. Ja. Jeg ved ikke, hvor meget gamle. Hvad hedder det der? Undskyld. Det kalder vi jo burnout. Burnout? Ja. Så man brænder dækkene af? Ja. Og hvad får man ud af det? Ikke noget skide. Enten sjov. Hold kæft, det lugter. Ja. Hold kæft. Hvorfor gør man det der? Jeg ved det. Det er bare... Det er sjovt. Det er sjovt? Nu har jeg kun haft kørekort i 1,5 år selv, men lige siden jeg fik kørekort, der er jeg kommet på havnen, som de kalder det. Og I er mange nu? Ja, vi er rigtig mange. Altså, der kan nemt komme mange flere end det her. Og så kører vi jo til træf andre steder i Danmark også. Når det er sæson for det, så kører vi jo til Hedensted og Vejle og Holstebro og Struer og alle de andre steder, hvor der er træf. Kan I mærke forskel på sådan de forskellige kulturer, hvor I kommer hen? Er der forskellige bilkulturer? Ja, altså nu er vi jo i Thy, så det er jo klart, det er jo tit sådan store biler, eller mange gamle biler og sådan noget her, men når vi kommer længere ned, så er der måske også lidt nyere biler.
Så er I sådan nogen, der har fundet I har fundet en fælles interesse der, hvor du har været, og så... Jeg fandt Jen, jeg kan stole godt på. Så har jeg holdt fast til ham i så lang tid jeg kan. Så kommer vi ud på lidt af hvert. Fedt. Jeg snakker med flere, når jeg er her, end når jeg ikke er her. Tak. Nu har jeg jo 2 børn, og den 3. på vej også. Så, ja. Så det er sådan dit fristed, måske? Ja, det er helt sikkert. Hvad med pigerne? Er de også repræsenteret i det her? Nej. Ikke hvad jeg synes. Shit! Så du det der? Ja, det gør jeg. Hvad var det? Kanonslag. Højst sandsynligt, eller så er en bil af... Kanonslag? Nej, det var en kanonslag. Ja, det var en kanonslag. Hvad har han gjort med det? Kastet den meget. Ja, kastet det. Bare kastet det. Det er som man altid gør. Det er kanonslag er næsten almindeligt herovre. Tror du, det ville være nemt for mig sådan at komme fra sidelinjen og så være med min bil og sådan? Det er ikke en på personligt. Alle de rapkæfter gider man ikke at snakke med. Men alle dem der er nede på jord, ja, godt kan tåle en spøj en gang imellem. De kan jo da nemt. Jeg har aldrig rigtig gået i skole, så... Du har aldrig gået i skole? Nej. Har du aldrig gået i skole? Jo, måske 5-6 år. Det ved jeg ikke, i skole. Det var fra børnehaveklassen her, så op til det 7. klasse, så gad jeg ikke det mere. Hvad gjorde du så? Så har jeg arbejdet ved siden. Der kommer ikke nogen, der sagde, at du skulle i skole, eller? Nej. Hvad har du arbejdet med så? Det er været landbrug. Ja, der er jo altså... Jeg tror ikke, der er mange heroppe, der ikke kender en eller anden, der fisker eller sådan noget. Nej. Alle kender et eller andet. Nu kommer til kælderen, hvor slænget holder til. Det er egentlig her, de sidder det meste af tiden, fordi der er en lille smule varmere dernede på kajen. Og op på den der bane, hvor de kørte race. Så det er hernede, de sidder og hygger. Og de siger, at nogle gange så har de kaffemaskinen med, og så har de en kasse øl med til dem, der sidder ved siden af, og en kasse soda med til dem, der kører bilen. Så det er faktisk lidt deres svar på Frederiциas ungdomsklub og de indre missionske i Lemvig. Det er det her, det er den her kælder. Og de har prøvet at få noget snak med kommunen om der var et eller andet sted, de kunne få, hvor de kunne holde. Men de siger, at så skal de sælge en masse penge efter det, og det kan ikke rigtig lade sig gøre. Så nu holder de bare her, indtil P-vagten kommer, og så kører de igen. Tak for det. Hey!